Nej, hvor smager kaffen godt, sagde hun så. Så blev hun mistænkelig. Så sagde hun, du har puttet noget i den, sagde hun så. Nej. Ja. Den ene, hun var. Den anden, hun var. Og den tredje, hun var fuld af. Tang, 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 tang. Du holder kæft, kan vi høre. Han har slået sig ned som trommeslager. Sidder du op til mig og kommer til grin? Luftpistoler og saxofon. Vi vil have rock and roll. Hey, det kunne vi ikke. Guitar og saxofon. Ja, vi vil have rock and roll igen. Han er da ikke kedelig, vel? Han er stadig et pandebarn. Ja. Ja. Det sagde min far også til mig, da han blev 50. Nu er jeg ved at nærme mig det. Er du? Ja, jeg skulle da sætte sig før næste måned. Gør du det? Ja. Hold da op i det. Så nu kommer politiet. Nu kommer politiet. Ja. Er det? Ja, de er derude. Hvorfor kommer politiet? Ja, men det er jo... Hvorfor kommer politiet? Du gør ikke dybt allerede i min lejlighed. Nej, jeg går bare ud. Nej, Nina. Nina, bliv siddende. Bliv siddende. Nej, jeg kan ikke lide politiet. Det er ikke min lejlighed. Det ved I ikke engang. Er det mig? Jeg håber, at det er Kings nu. Dommerkendelse. Har du noget ild? Har du noget ild? Der er noget ild. Bed jer om et dommerkendelse. Det har jeg bedt mig om. Nej, bare slap af. Det er lige advokatens brev fra. Nej, jeg troede, I var undermanden, det har vi set. Hvad går det ud på? Hans Carlsen, ja, og jeg sidder i hans tjek, Vikings hjem. Okay. Og I er på, jeg filmer i øjeblikket. Okay, det skal være. Det er mere, så I er klar over det. Ja, ja. Det her, det er privat ejendom. Det er ejet af Urien. Hvis hjem er det. Det er min lejlighed. Vil du være lige? Det her, det er privat ejendom. Det er ejet af Urien. Hvis hjem er det. Det er min lejlighed. Hvis, vil du være lige? Det her, det er privat ejendom. Det er ejet af Urien. Hvis hjem er det. Det er min lejlighed. Hvis, vil du være lige to sekunder. Lige to sekunder. Du skal gå herfra. Nej, det skal jeg ikke. Det er Hans Brødvær. Vil du være venlig at læse det her? Vi var hos advokaten i mandags. Min advokat. Læs det nu grundigt igennem. Giv det den tid. Så finder du ud af, hvad der handler om. Og Hans Erik kan jo bede om at forlade området. Det er Hans Erik Vikings hjem. Og den er ukrænkelig, medmindre I har en dommerkendelse. Men læs det nu, og to opring, så har vi advokaten der. Ja, vi kommer lige op fra politistationen nu. Og for at anmelde det her? For at anmelde det. Hvad vil du anmelde, siger du? Kan du se? Ulovlig indtrængning! Sluk for det der, så vi kan snakke fornuftigt nej, sammen. Nej, så gider nej, jeg ikke, jamen så, det, ved du hvad, jeg har ikke nogen problem. Okay, jeg slukker for den. Super! Du gør det nu. Hans. Ja. Nej, du var ikke Hans, vel? Jo, det er Hans. Jo, det er Hans, ja. Undskyld. Hans Carlsen. At du ringer til din advokat der, ja. Og så må I finde ud af et eller andet. Jo, han sidder i retsmødet lige nu, så... Men det er den eneste rigtige måde at gøre det på, fordi du taber, hvis du bliver anholdt. Ikke også? Og så er det bedre, at du siger, gør det nu ordentligt, og så får en afgørelse. Men jeg ser jo sådan på det, for hver gang, at jeg bliver anholdt og kørt væk med det andet, jeg har, ikke? Ja. Så graver de sig ned, fordi jeg har ikke gjort noget for det. Jeg er fuldstændig åben mand. Fuldstændig tosset eller noget. Der er to sider, og politiet står i listen, ikke? Jo, ja. Men det er jo det, jeg mener. Så bliver der skrevet rapport der, og nu har Urien bedt mig om at blive fjernet. Kan du se, nu kig det ind. De er bange for det her. Jamen, det kan jeg godt forstå. Det er irriterende, når man har en sag. Nej, ved du hvad? Man skal ikke sige noget, man ikke kan tåle at høre igen. Og man skal være åben over for folk. Man skal opføre sig, som om der er kameraer på hele tiden. Og hvis man glemmer det, så går der lus i skindpillelsen. Ikke? Jo. Ja. Men altså... Ja. Hej Nina. Kan I have det? Vi ses igen. Hey. Jeg kommer og kigger til dem. Hey. Og det er jo så... Du har jo været ubehagelig og troende og sådan. Det har jeg jo ikke. Ja, det kan de jo påstå. Ja, jeg kan jo sige det modsatte. Ja. Men jeg har jo ingen rettigheder. Derfor har vi været advokaten. Vi har været på Hillerød Kommune og indgivet anmeldelser og klage. Ja. Og bagefter
som vi siger, for tre kvarter en time siden, var vi oppe på politistationen for netop tage hånd om, og det gør man ikke. Men det kan godt være, så vi også... Men forstyr, få en afgørelse, inden du gør, jeg kommer igen, ikke? Fordi det er spild. Du skal have et papir, viser sig, siger fra politiet af, at du godt må være her, alle eller andet i Dandur. Så tror vi på det, så kører vi igen næste gang. Nå, kan I ikke skrive det til mig? Det kan vi næsten ikke. Ja, det kunne I godt, men den holder ikke. Vi kan ikke afgøre en skridt. Nej, okay. Fint nok. Kan I have det? Hej.